Begge hold er uden sejr i Francis. Alligevel har han idéer og lyst nok til at forsøge at lave noget, der er så anderledes. Endelig i hvert fald med Putos. Han også meget åbent, meget prisværdigt skal et interview om det. Her kommer Kamaldin rundt om Granli. Glimmerne af Kamaldin opfølging. Totti Chukwuani, FC Nord. Kamaldin til at starte med her. Der overløber. Og han undervurderer fuldstændig situationen derinde. Og så kommer Totti. Ross kommer til værstaberduellen til Jakob Christensen. Ja, gang i de lyserøde støvler hos den unge norske teenager. Ross. Vi går en lille brøler her. Helt i december. Den er ikke rar. Løbeduel med Kamaldin, det er der ikke ret mange, der gerne vil. Det her er godt. Så. Her er afdriblet målmanden og scoret. Et fantastisk flot. Kamaldin, knaldhårdt indlæg. Kofod. Så mangler han lige det, og det kan jo være, det er det, de arbejder på. Jeg ved, som Petersen har sagt, at han er næsten for disciplineret, og det går lidt ud over. Det er den anden vej. I dag har han muligheden. Åh, god aflevering. Totti første gang. Kamaldin i en god position. Villadsen med at flad bold tilbage. Jensen, Kamaldin, en triller. Og så fiser det totalt ud i absolut ingenting for Nordsjælland. Han skal sætte mere fart i starten, inden det lader også spille den hul. Rene i problemer her. Kamaldin er lige ved at kunne trække bolden til sig. Og det ender i hjørnespark. Kamaldin. Tre mand foran ham. Det er godt spillet her. Villadsen på tredje manden til Kamaldin. Der bruger de det, han er. Men de har talt meget om i Nordsjælland, særlig opstart, udgangspunktet inden kampen. Godt spillet Kamaldin. Schelderup. Ja, hvad er tankerne omkring Kasper Kusk? Hvad er det, han skal ind og bidrage med? Jamen, deres wingbacks er jo blevet mere aggressiv og giver en masse plads. En sejr. Under den nye træner. Ja, Nordsjælland skal stadigvæk få se, at skal vinde. Hvis de skal have en mulighed for at komme i top 6. En af dem. Og fredag mødtes Vejle og Horsens, så yeah. Der er nok af guf. Ja. Jeg glæder sig til. Kofod er på benene igen. Det har ikke nogen gange, ikke? Altså, han er ikke på toppen i 90 minutter langt fra. Ja, der er for mange pauser, jo. Faktisk den der Kamaldin, man får den lidt heldigt tilbage. Godt generobret, vigtigt generobret af Nordsjælland. Og det er så nu, den store stjerne skal vise, hvad han kan. Kamaldin med gunnen af dem i rødt. Granli kigger sig over skulderen, bekymret over det her. Den bliver snuppet af Kamaldin, der ikke kan holde sig på benene. Og så er spørgsmålet, om Rene han havde den i hænderne. Ja, den er jeg spændt på. Han har den ikke i hænderne. Der er ingen tvivl om det. Ja, så nu var OB. Smider bolden væk. Kamaldin forsøger at komme rundt om Pallesen. Det lykkes ikke, men de får et indkast. Dommeren er slutfløjt i farven, hvor både Nordsjælland og OB må